Øjken. Og velkommen. Godmorgen. God mandag og god ny uge. Så jeg er oppe igen. Den er lige ved at være 9.30. Og det var så klokken 3 i nat, jeg sov. Jeg var siddet og spillede. Det er simpelthen for sent. Jeg skal simpelthen stoppe med mit computerspilleri før midnat ved 11-12 tiden af, var senest. Også når jeg har alle de der danske videoer, jeg skal til at uploade bagefter i løbet af dagen. Men det blev ikke mere end 5 timer søvn, det er for lidt. Og det duer ikke. Men jeg kommer op nu alligevel, fordi jeg gider ikke det der med at jeg ligger, jeg går i seng kl. 3, 4, 5, 6 om morgenen, og så vågner jeg kl. Middag, tager lidt stykker eller sådan noget. Det gider jeg ikke, så vil jeg hellere det her. Jeg vil hellere bare rende mega søvndrogen rundt, så jeg kommer altså, klokken altså. Det er ikke tidligt, det er det ikke, men jeg klokker altså ikke halv et nu. Eller halv 12, jeg er altså op. Jeg var vågen før klokken 9, men jeg kunne komme op, fordi klokken blev 3, eller jeg stoppede jo klokken 2 nat med at spille computer, og så skulle jeg til at uploade alle de der danske videoer, så skal jeg sidde og beskrive beskrivelser og alt muligt, så er ikke særlig fedt at sidde og gøre det klokken 3 om natten. Man er mega søvndrukken og vil bare i seng, og så skal jeg sidde og skrive alt muligt mærkeligt. Men det gjorde jeg så i nat, men det må så også være slut at gøre det så sent. Yes, go. Men jeg er jo pensionist. Det er jo egentlig fuldkæmpeligt ligegyldigt. Det er ligegyldigt, hvornår jeg sover og hvornår jeg går. Men der er det altså ikke alligevel for mig. Og det er vigtigt at prøve at holde for at overleve også, at man holder en eller anden form for døgnrytme. Selvom jeg ikke skal, nogen skal puste næse igen, det er så 10. gang, jeg gør nu. Under mit høfeber, jeg har også nys 2 gange. Men er det så blevet 4. maj nu? Det er jo så Danmarks befrielse. Det er, hvis Danmark blev befriet af 2. verdenskrig på den 4. maj 1945. Så vidt jeg husker. Men jeg kommer ikke til at ske så meget, da jeg har den der halve medister. Den vil jeg koge nogle ris i aften. Så vil jeg opvarme på næste år, så kan jeg lave... Jeg filmer ikke, jeg laver det. Jeg skal bare koge ris, men jeg kan filme, når jeg spiser. Min aftensmadvideo. Og så skal jeg vaske op. Det kunne jeg også filme en gang i eftermiddag. Det tror jeg ikke, jeg gør, men det kunne jeg. Ellers sker der sådan set ikke så meget. Jeg er ved at lufte ud nu, fordi jeg vil lige uploade den her. Så vil jeg spille videre. Jeg skal teste busser i mit spil. City Skyline. Jeg er ved at teste mit public transport i spillet med sporvejensbusser, trolleybusser, elektriske sporvognsbusser og så almindelige busser. Så er der trams, det jeg tror er sporvogne, og så er der metro, som jeg slet ikke har testet nu. Yes, det er simpelthen bare for at hygge mig og få tid til at gå, jeg gør det. Det kan man jo se på mine videoer, hvordan jeg gør det. Det har jeg. Så men nu skal jeg teste 9 buslinjer i dag i min by. Og de er, det vil tage flere dage at gøre det, men jeg tager en dag ad gangen. Det gør jeg også for at få spillet kører jo mens. De busser kører. Jeg spiller jo samtidig. Min by vokser, og jeg tænker over, hvad jeg skal udvide min by med, mens jeg spiller. Og så, yes, så kan jeg også få en pause og ikke sidde, og så ligger jeg her. Når jeg tager mine normale briller på, så kan jeg ligge her, så kan jeg lige se skærmen, så jeg ser ikke så godt herfra. Yes, men kan I have en god mandag, en god ny uge. Jeg vil bare videre, når jeg er færdig med at optage den her upload, så vil jeg lukke mine døre og vinduer igen. På grund af larmen fra mit spil, så vil jeg gå i gang med at spille. Men kan I have en god dag også? Yes. Okay.